Hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi laver sådan en lille miniserie inde på min kanal. Så vi starter med et fuldt bronzehold. Hvis jeg vinder én kamp, så må jeg opgradere én spiller fra bronze til sølv. Og jeg spiller én kamp hver afsnit. Så ja. Og så hvis man har opgraderet ham fra bronze til sølv, og man gerne vil opgradere ham fra sølv til noget andet, så er det sølv til gold, og så fra gold til special cards. Så ja, bare lad os komme ind og spille den kamp, så vi kan se, om vi kan få en bedre spiller ind på holdet. Altså, jeg tænker virkelig, hvis I tænker på mit hold, og jeg så er i, jeg er i Div 4, og så er der jo kommet en ny sæson, så man kommer 2 op. Så nu er jeg i Div 6. Div 6 med det her hold. Det kommer ikke til at gå godt. Så jeg tager squatballs på niveau professionel. Så må vi se, om det kan cook, eller jeg bliver cooket. Så vi skal møde PSG. Lad os se, hvad det kan. Ej, okay. Det her, det kan jeg godt slå. Det kan jeg godt slå. Han har en cam på mål. Så kan man godt slå det. Kom så. Ja, men jeg håber bare, I har en god dag derude. For satan, det var ikke særlig godt. Jeg håber, I har en god dag derude, og hvis I går i skole eller et eller andet, har haft en god dag. Og ja, jeg vil sætte kæmpe stor pris på, hvis I gider like og subscribe. Jeg har ikke særlig mange subscribers, så jeg vil sætte kæmpe pris på, hvis I vil subscribe. Og se nogle af mine andre videoer. Ej, ikke straf, ja tak. Cam. Oh my god, så løber hun kraftigt med. Nej. Det sker bare ikke. Jeg synes, smid lige et like for, hvis I her jeg skal vinde. Fordi det her hold, det kan ikke løbe. Altså, de har 67 i pace eller sådan noget. Det fatter man slet ikke. Kun ham herovre, der har lidt i pace. Oh my god. Så ja, like, hvis I vil have, at jeg skal have et bedre hold. Så må vi jo se, om jeg får et bedre hold næste gang. Det må vi håbe. Prøv at se, hvor hurtigt det er. Holy shit. Og jeg glæder mig til, at jeg bare kan få et guld eller sølvkort ind. Det kan jeg godt se, det kan jeg så ikke. Ja, we are making the comeback. Men Jesus, nye spillere, de kan jo ikke løbe. Jeg får spat lige om lidt. Var det for højt at sætte det her på professionelt? Hvis man tænker på mit hold. Okay, det er nu, vi skal udnytte det. Klasse! Kom nu lidt. Christopher Ibay. Eller hvad han hedder. Jeg skal bare spille som om det var FIFA 19. Okay, man kan jo ikke skille med dem her. Og man kan heller ikke lægge en aflevering, som ligger bare lidt i dybden. Nå kom. Klasse.
Løb. Løb. Klasse. Ikke offside. Ikke offside. Ikke offside. Klasse. Klasse. Okay, what a safe egentlig. Vi får et hjørne. Ja, jeg er nødt til at gå safety. Her nå. Okay, han har jo også bare Paolo Maldini derinde. Så er det godt, at vi har den nye Ronaldo, mand. Ja tak, kom nu, kom. Amen. Så kommer vi forbi. Og så kommer Maldini bare lige. Bare fuldstændig tænker os. Fortsæt kamp. Kom nu lidt. Vi prøver. Ja. Jeg blev fuldstændig sat af. Ej, hvad fanden laver han? Det er lige til at få spat af. Ind på midten. Så kommer Maldini bare lige. Det hedder stress nogle gange. Okay, har min målmand ikke hænder, eller hvad? Det vil jeg gerne lige spørge om. Min målmand har jo decideret ikke nogen hænder. Shit, han er hurtig. Cutback. Ej, nej, det gør du ikke. Kan han ikke finde ud af at lave en flugter, eller hvad? Jeg tapper bare rundt, jeg gør ingenting, og så laver han det der. Det der, det kan jeg ikke magte. Golasso! Klasse. I bye. Okay, den skal vi have. Kom så. Så jagter vi bare. Fuld pres. Klasse. Ej, okay, der er jo ikke frispark, det vil jeg gerne lige hilse at sige. Der var mas. Kom så. Klasse. Hvor er det godt, man. Henry Ofaya. Så er det bare fuld pres igen. Fuld offensiv. Der er ikke noget, der hedder defensiv nu. Fuld offensiv. Det er en god tackling. Det er et godt overlap. Den ligger godt til den italienske Maldini, mand, altså. Og den holder inde. Spil den. Ej, ikke der. Oh my god. Kom så. Her ham her. Pres ind på midtbanen. Klasse. Okay. Ja. Håber bare, I vil sætte stor pris på at lave sådan nogle her videoer og sådan noget, så håber I vil like og subscribe. Jeg har ikke så mange abonnenter. Men skriv ned i kommentaren, hvad den her miniserie skal hedde, for jeg har ingen idé. Løb. Ej, okay.
Den skal jo bare hedde sådan noget med serie eller afsnit eller sådan noget. Jeg ved ikke, om den skal hedde Road to Glory. Hvis I vil have, den skal hedde Road to Glory, så like den her video. Fuck. Ja. Der er ikke straf. Hvis der er straf, okay, godt. Kom så. Ud. Ja, okay. Hvad fanden laver hun? Dæk Maldini. Dæk Maldini. Lasse. Okay, 200 km i timen bankede mit hjerte lige der, mand. Holy shit. Løb. Okay, jeg så ikke. Okay, der skulle der også frispark. Ja. Fordel og så frispark. Maldini fik gult. Okay, han hed så Burgos. Ja. Burgos fik gult. Burgos, han er egentlig rimelig god. Nej. What a safe. Hvis de skruer på hjørnet nu, så går jeg helt amok. Altså, det er 2 minutter tillægstid. Der er spillet 92. For en friløber. Ja. Nummer 3-3 med det her hold i professionel div. Eller ikke div. Spiller man videre? Nej. Det har jeg ikke nerver til. Nej. Det sker ikke. Man. Fucking lort. Men de kan jo ikke finde ud af at løbe dem her. Altså, vi tager en kamp mere. Eller gør vi? Fordi vi har jo kvinden, som afgør det hele. Klasse, Martha. Eller hvad hun nu her, Morta, eller hvad. Vi går offensiv nu. Offensiv. Måske også lidt dumt at gå så. Okay, ikke dumt at gå offensiv. Vi skal bare bruge vores pace herude. Spiller ind på midten. Tager et touch. Tager et træk. Okay. Fuck, han løb langsomt. Klasse. Bortset fra det har Maldini på hjørnet. Løber lige. Tager de en kort? Ja, det gør de. Okay, målsparken da. Så skyder vi den bare op. Kan vi lige få en chance? Ud af det her? Oh my god, hvad fuck laver han? Når man trykker rundt, ikke? Og så tager han et træk mere, før han skyder. Det er røvirriterende. Nå, men vi skal have den her. Kom så. Ja tak. Okay. Så går bare direkte ind i ham. Nej. Kill ham. Bare nak ham. Bare lege Ramos Prime. What a goal. Ikke sige det offside. Er der offside? Det er der ikke. Mina Carrier. Ja tak. Okay, ikke offensiv nu. Defensiv. Lad dem komme til os. Skal selvfølgelig også spille godt. Væk.
Nu er det bare wasting time. Op af helvede til. Løb, løb, løb. Okay, ja, det har en venstre bak. Han er faktisk fin og hurtig. Men det er mine også, som bare sprinter. Sprinter. Laver den der. Laver den der. Laver den der. Skyder. Okay. Okay, Mina. Hvad skulle det til for? Mina. Hvad skulle det til for? Mina. Hvad skulle det til for? Okay, bare skyd den af helvede til. Ja, tak. Første afsnit af serien. Og vi vinder. Ja, tak. Ja, det er godt. Nå, men ja, så er det, hvem vi skal ind på holdet nu. Det kan vi jo lige kigge på. Okay, det er lækker. Okay, det er lækker. Det var da helt vildt. Så er det, hvem vi skal opgradere. Jeg synes virkelig, vores forsvar, hvad har det egentlig i pace? 63. 46. Vi skal have en ny forsvar. Vi skal bare se, om vi har en i sølv. Synes jeg, vi siger forsvar. Okay, det har vi. Det er lige et lille plus klasse. Så næste afsnit, der får vi måske ham opgraderet til guld. Eller vi får en anden opgraderet til sølv. Det må vi jo se. Skal I lige se min klub hurtigt? Oh shit. Så det her, det er bare starten. Yeah. Så håber jeg bare, at I vil smide et kæmpe stort like på den her video. Og skriv ned i titlen, hvad selve konceptet skal hedde. Sådan noget. Moin. Vi ses.